Det særlige ved at tage en EUX, det er, at du både tager en erhvervsuddannelse og en gymnasieuddannelse. Det er meget virkelighedsnært, og du har selv nogle valg, du kan tage i forhold til, hvad du vil med din praktik. Jeg fandt ud af, at jeg ville vælge en EUX, ved at jeg altid har synes jeg kunne finde ud af noget med hænderne og kunne det håndværksmæssigt. Men jeg også gerne har ville have noget mere skolebaseret, noget at kunne læse videre med. Jeg har altid godt kunne lide at have tingene i hænderne, samtidig med, at jeg gerne vil hjælpe andre. Det, der overraskede mig mest positivt på EUX, det var faktisk det fællesskab, man får herinde med sine klassekammerater og med sine lærere. Jeg synes, de er rigtig gode til at gøre timerne spændende. Det betyder utrolig meget for en, at de er så meget omkring en, og de vitter så meget. I skolen så er der meget godt socialt fællesskab. Vi tager i byen i weekenderne sammen, og vi tager ud og spiser efter skole. Og så er skolen god til at sørge for fester og aktiviteter. Svendegild og sådan noget, som man også bliver inviteret til. Det, når man tager en uddannelse, der både indebærer praktik og skole, det gør, at det bliver nemmere for mange for eksempel at gå i skole. Så har jeg pause fra det boglige, så kommer jeg ud og arbejder med noget, jeg gerne vil arbejde med. Jeg føler mig frisk, jeg vågner op tidligere rent faktisk, hvis det skulle være. Det gør det lidt nemmere for mange, tror jeg, at kunne blande det lidt, i stedet for at skulle sidde ned så meget. Den største forskel på grundskolen og EUX, det er helt klart ansvaret. At du har et ansvar for, at du laver dine egne lektier og din egen læring. Og man har selv valgt at være her, så de fleste er mere motiveret. De uger, jeg går i skole, der svinger det meget mellem, om jeg bruger 3 timer på lektier, eller om jeg bruger 4 timer på lektier. Mange af lektierne, vi får for, dem laver vi op i skolen. Men så vil jeg sige i hvert fald en god 7 timer om ugen. Inden man vælger en EUX, så vil det være en rigtig god idé at overveje, om man er klar til at gå helt ind i det her. Fordi det er alligevel 2 uddannelser, du tager på én gang. Mit fremtidige drømmejob vil nok være noget reklame, enten inden for et bureau eller inden for en større virksomhed. Det, jeg drømmer om i fremtiden, det er nok måske læse videre til noget bygningskonstruktør eller noget maskinmester. Så vil jeg gerne læse videre til psykiatrisygeplejerske, da jeg altid gerne har ville arbejde inden for psykiatrien. Hvis jeg gik i 8. klasse skulle på introkursus her på skolen eksempelvis, så ville jeg kigge lidt på, hvilke fordele der var ved at gå her. Ha' et åbent sind, når du kommer her på skolen. Ligesom være åben for de muligheder, du kan få her. Tjek op på, hvor du skal hen af og hvad det sted står for. Fordi hver EUX har ligesom nogle bestemte mærkesager, de går ind for. Man skal ikke gå efter det, alle ens venner de gerne vil. Man skal gå efter det, man selv gerne vil.